Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg vise nogle af de nye ting, jeg har fået, og forklare lidt mere om, hvad der sådan sker herhjemme. Så, inden vi lige skal i gang, så undrer jeg nok over, hvor jeg er. Men det er fordi, at jeg er ikke længere i min kolonihave. Det er lidt ligesom et sommerhus, men bare ikke sådan bor der om vinteren. Så derfor er jeg i min lejlighed, og så har jeg så en masse heste. Men nu skal vi gå igennem med alle de heste, jeg har fået. Det har også været jul, og jeg har haft fødselsdag. Jeg har brugt mine lommepenge på en af mine heste og sådan nogle ting. Så I kender jo alle sammen Katla, Pestel og Butterfly. Og Butterfly, hun er halv cowboyhest, halv islænder. Og Katla, hun er halv springhest, halv dressurhest. Pestel, hun er shetlander. Så fik jeg Niva her. Hende fik jeg dagen før hende her. Hun er super sød. Hun har 3 hovedtøjer. Og så der har vi Diva, og det var så hende, jeg fik bagefter Niva. Og man kan meget godt komme til at kalde Diva for Niva, og Niva for Diva. De minder meget om hinanden. Hun er super sød, og jeg elsker hende virkelig. Og så fik jeg Lulu. Hende fik jeg i adventsgave, og jeg er virkelig glad for hende. Og så fik jeg så ham her. Ham fik jeg julegave. Ham havde jeg virkelig ønsket mig i lang tid. Jeg elsker ham virkelig. Han hedder Phoenix. Så ja. Og så fik jeg Figaro her. Han er halv dressurhest, halv springhest. Og Lulu, hun er en, nu skal jeg lige huske, Welsh pony. Og ham her er en fjordhest. Og springhest. Og dressurhest. Og cowboyhest. Og så Diva, hun er halv springhest, halv dressurhest. Niva, hun er en Irish Cub. Og så fik jeg egentlig bare ham her. Han hedder Fergie. Og han er bare rent fjordhest. Han er super sød. Og det var egentlig bare alle de heste, jeg havde fået, så nu er vi nået til udstyr. Og det første udstyr, vi har, det er Katla. Hun har fået nyt hovedtøj. Så ja. Og så har vi Nivas ene hud, anden hud, hovedtøj og brystbeskytter eller brystplade. Jeg ved ikke helt, hvad det hedder. Så har vi Divas her. Hun har sådan en rød hud. Den kan jeg bare ikke lige finde. Og så har vi alle grimerne. Det her er Divas. Det her er Phoenix. Det her er Nivas. Og det her er så Katlas. Og Lulus grim, den når vi til senere. Og de andres. Så har vi endnu et, der er Nivas hovedtøj. Hun har nemlig 3, som sagt. Det kan jeg også meget godt lide. Det har jeg også fået i fødselsdagsgave. Ligesom hende her og hende her. Og så har Niva også det her julehovedtøj. Det kan Diva også passe. Det låner hun nogle gange. Og så er vi så nået herned til. Det her er Lulus' grim. Og hendes hovedtøj. Hun kan ikke så godt lide insekter, så hun så sådan flyver lidt på munden. Det her er Figaros. Han er super sød. Og det her er så Phoenix's. Og grunden til, at hans grim hænger derovre, det er fordi, at han elsker altså plads. Og så er det Føllets grim. Han er totalt regnbue. Og hans trækketøj, jeg ved godt, det er meget kort, men sådan er det bare. Så ja. Det var egentlig bare alt det udstyr, jeg havde fået. Og alle de heste, jeg har fået. Så ja. Det var egentlig bare alt for den her video. Hej hej!